Hej alle sammen, og velkommen til Slikkort TV. I dag vil jeg præsentere for en boks fra Joico. Den hedder Spiker. Og det hår, jeg gerne vil lave i dag, det er noget stridthår. Så det der prøver jeg at vokse ud hænderne. Så jeg sådan en lille dosis her. Deler det i håret så godt jeg kan. Så lidt mere i. Det giver et utroligt kraftigt hold, altså. Det er sygt. Det er vigtigt, at sådan putter det over flere omgange, så det ikke bliver så ikke klogt. Jeg tror snart frisyrerne er ved at være der. Ja. Jeg har et godt hold hele dagen. Og så kan den komme godt om i nakken. Så er det vigtigt, det er hårlak. Det lige at give det den sidste finish. Husk lige at åbne vinduet, så man ikke får alt det her giften ned i lungerne. Det var så min stridthårfrisyre. Jeg håber I kunne finde på at gå ind på slikkort.dk og tjekke siden ud, så man har fede produkter. Kan I have det godt?